Vil du arbejde med branchens bedste grej i en landsdækkende koncern med mange karrieremuligheder? Så der findes faktisk en uddannelse som kranmekaniker lærling, og vi har også kranmekaniker lærling her ved SAVO. Du får nogle passionerede og dygtige kolleger og kommer til at arbejde med håndværk i verdensklasse. Jeg elsker fejlfinding på elektronik og hydraulik. Det er nogle af de ting, jeg godt kan lide ved mit arbejde. Det er en branche i rivende udvikling, og på vores værksteder er der aldrig to dage, der er ens. Til gengæld er der hver dag god værkstedshumor.